Action! Og goddag og velkommen. Velkommen til Mokko TV. Jeg er John, en gammel YouTuber. God lørdag aften. Klokken den er sådan lige ved at være 5, den er lige ved at være 4. Jeg har lige været badet, jeg fryser sådan lidt. Og jeg har spillet det der spil. Galaxies Civilization spillede jeg til klokken 4 i morges. Jeg startede klokken 1 om natten til klokken 3:45 eller sådan noget. Så jeg ikke sovet så godt i nat. Mit vækkeur stadig ringer klokken før klokken 9. Så jeg laver ikke noget varm mad i dag. Jeg har været varmt bad nu. Og jeg skal lave, jeg har en bakke med 20 skarpæg, der holder sig til den 12. februar. Så dem skal jeg så i gang med at spise nu. Og jeg har også en pakke med 4 grillpølser. Det var Netto, der havde grillpølser til 10 kroner for sådan små pakker. Til 10 kroner stykke. Min gamle mor kom med nogle af dem. Men det er så til min suppe. Jeg har en masse pastaskruer, som jeg skal også have spist. Yes. Men jeg vil lave bare sådan en video her, og ved John venter på bedre tider. Det er så del 9. Det er så 31. dag nu. Jeg fik min penge i går, fik min pension i går. Der er så sket andet, jeg har været på min netbank, og så har jeg kigget på pengene er kommet, så har jeg sammenlignet med mit budget, som jeg havde renskrevet. Og så har jeg set, der er penge nok. Nogle gange kan der godt lige komme, der kan godt komme en ekstra regning, noget forsikring og sådan noget ting. Som ikke er på min betalingsservice, når jeg lige tjekker måske 4-5 dage før, de kommer så lige på dage efter. Det var det, der skete her i januar. Der kom der lige for, det ved jeg ikke meget, over 1100 kroner forsikring, og 1200-1300 kroner, som jeg ikke havde på mit budget. Men jeg er ved at lave sådan en årsoversigt til mit budget, hvor jeg skrev januar, februar, marts, april, og så skriver jeg simpelthen hver måned ned, hvad der kommer regninger, for det så kan jeg simpelthen gå ind og se, det kan jeg så gøre næste år. Næste år kan jeg se, jamen der kommer noget forsikring der, eller et eller andet der, fordi jeg har også ud over min elregning og bredbånd og sådan nogle ting, der har jeg nu ekstra. Jeg er så lidt træt i dag, jeg bare lige lave en video. Der kommer ikke mere nok mere video i dag, fordi jeg gider ikke så meget i dag. Jeg venter på, at det bliver mandag nu. Jeg har penge klar til mine regninger mandag. Der bliver det trukket, jeg kommer ikke til at have særlig mange penge tilbage. Men jeg har stort set mad til, marts måned. Jeg mangler så set noget saftevand. Men det finder jeg ud af at skaffe. Men jeg har forsøgt at gøre noget nyt her, da jeg er her fra februar, der stopper jeg simpelthen med at bruge penge på min kassekredit. Sådan er jeg fra marts af, 1. marts, jeg har et lille beløb ekstra hver måned. Lige nu betaler jeg måske ca. 2800 kroner ind. Jeg har jo to forskellige kassekredit, men de to beløb er ca. 800 til sammen, så jeg kan få det ned under 2000 kroner. Så har jeg jo 800 kroner ekstra måneden. Så det er det, vi skal gøre nu. Stopper jeg simpelthen med at bruge penge på min kassekredit. Det skal jeg sådan set resten af året her. Jeg fik heldigvis købt den der eksterne harddisk. Den der på 4000 GB. Det var da jeg mistede 1500 GB video på Mokko TV. Jeg har puttet alle sammen i en map. Og så blev den der folder der blevet korrupteret, corrupt, så jeg kunne åbne den igen. Og så lå der lige 1000 videoer, eller mange hundrede videoer. Så de er mistet, har jeg ikke en kopi af mere. Jeg har simpelthen ikke overskud til at begynde at downloade dem igen for YouTube. Og man kan ikke downloade dem i samme kvalitet, som jeg havde. Man kan kun downloade dem i 720p. De fylder altså nærmest. Man uploader en video på 4 GB til YouTube, og man downloader den ned igen, jamen så fylder den kun 200-300 megabyte, eller 300-400, fylder den 10 gange mindre. Det er en meget mindre kvalitet. Jeg har simpelthen ikke orket, at jeg skulle sidde der flere uger og sidde og downloade det. Det kan jeg jo nå at gøre nu. Jeg orker det ikke lige nu, men det kan jeg gøre en gang i fremtiden. Kan jeg jo finde ud af, hvad der er for nogle videoer, jeg mangler, så kan jeg jo søge. Jeg har jo nummer på alle mine videoer.
Yes, men det bliver et svært år for mig her med lavt med penge, men jeg tager et måned gangen nu, og så får jeg betalt. Og men langsomt, det vil løsne sig op, langsomt, stille og roligt. Det jeg kan gøre nu, det er, at jeg får nogle flere penge til rådighed for min kassekredit. Det kan jeg gøre. Så har jeg en lille smule penge ekstra hver måned. Det giver jo, hvis det bare er 60-70 kroner hver måned, det bliver altså mange penge på 10 måneder. Så det jeg kan gøre nu, det jeg kan stoppe at bruge penge på mit kassekredit. Og så kan jeg vente til 1. februar om et år. Der er jeg så færdig med det der. Jeg købte to af de der DJI-kameraer. 2 gange 100 kroner om måneden betaler jeg på det. Og det er jeg færdig. Mangler jeg 12 afdrag, jeg er færdig med det. Og så har jeg 100 kroner, måske mere om måneden, for min førtidspension om et år. Til næste februar 2022. Så det er sådan set eneste, der kommer til at ske. Min økonomi et helt år, det er, at jeg har mulighed for at få 300 kroner mere ekstra om måneden. 1. februar til næste år, og så kan jeg bruge mindre penge på mit kassekredit. Men så altså, er der også en joker, men det er jo, min boligsikring fandt jo nærmest 500 kroner over 450, min boligsikring er faldet. Og min YouTube-penge vil også nok falde, for jeg tror ikke, man får så mange visninger på at sidde i telt og lave sådan nogle videoer her. Og jeg spiller også nogle lidt specielle spil. Nu er jeg gået i gang med det der Galaxy Civilization. Det vil jeg godt spille mere af. Det er nok heller ikke noget, man får særlig mange visninger på. Så min YouTube-penge vil nok falde en del i fremtiden. Det er der ikke noget at gøre noget ved. Men så derfor må jeg forberede min økonomi på det, at jeg i første omgang eller hvad bruge penge på mit kassekredit, fordi så falder i samme takt med min YouTube-penge falder, så falder mit afdrag til mit kassekredit. Og jeg har jo allerede 350 kroner mindre, fordi min boligstøtte faldede 450, og så fik jeg vist 101 kroner mere af min førtidspension. Det giver jo 450 minus 101, det er jo 350 kroner. Så når mit afdrag til mit kassekredit er faldet 350 kroner en gang til sommer, jamen så har jeg samme penge, som jeg skulle have haft. Så det kan jeg gøre lige nu. Men jeg er jo helt oppe på 7.200 kroner nu om måneden med min online-lån, tror jeg 6.500. Og lidt over 700 kroner til restskat, det er altså 7.200. Så det har jeg altså ikke råd til. Så mit aftag til mit kassekredit skal jeg altså meget ned, gerne helt væk. Det vil tage flere år at betale, men første omgang stopper jeg bare nu med at betale på mit kassekredit. Men om jeg kan holde det, det ved jeg ikke, fordi jeg skal altså have mad hver måned, og jeg drikker og ryger ikke. Der er ting, jeg skal have nogle gange. Jeg skal måske have en ny lampe, jeg skal have et par nye bukser og sådan nogle ting. Yes, jeg har fundet et website, der sælger, det hedder noget med billige arbejdstøj. De sælger billige arbejdstøj. Der har jeg fået kigget og gået og manglet en masse tøj mange år. Nu har jeg simpelthen besluttet mig for, at jeg køber simpelthen noget arbejdstøj billigt. Nej, det er jo ikke billigt. Jeg køber noget solidt arbejdstøj i fremtiden. Det må være noget rigtig godt tøj til at rejse i. Sådan noget friluftstøj i de der friluftsbutikker. Spejdersport og Friluftsland, det er mega hammerende dyrt. Sådan noget friluftstøj i sådan noget teknisk stof med vindselsjakker og sådan noget ting. Det er altså meget billigere at købe noget arbejde. Man kan få noget rigtig smart arbejdstøj i dag. Også som er vand- og vindtæt, og som er rivsikkert og alt muligt. Og man kan godt se, der er godt sagt måske en arbejdsjakke, det er jo ikke sådan en fin herrejakke. Men det er faktisk meget pænt tøj. Man kan få alt muligt sikkerhedssko, hvor der er søm, beskyttelse mod søm og glasskår og stålsnude og sådan noget. Det vil altså være godt at have på, hvis man er inde i København og på Drukkebyen, når man træder på glasskår og sådan noget. Eller blive bil, der kører ind over ens tager, sådan noget, så bliver ens tager ikke mast. Så man kan få sådan nogle sneakers, herresko, sikkerhedssko, hvor der er alt muligt stålindlæg og indlæg sålen, så du ikke får søm og flaske over alt muligt op i der. Og man kan få alt muligt, det skal jeg købe noget af. Det kommer til at vare nogle måneder. Men det her, så tænker jeg begynde at købe noget af sådan noget arbejdstøj, som jeg også kan bruge til at rejse i. Man kan få smarte arbejdsbukser, hvor der er sådan noget stretch, det er sådan noget lidt elastikagtigt i, og man kan få bælter til os.
Så man får sådan nogle solide arbejdsbukser. Der er masser rigtig smart lommer i det. Man kan have en sandwich, man mobiltelefon, man kan have sin pung. Man kan have en smøger og alt muligt. Man kan have lommer, der er alt muligt gode lommer, alt muligt rundt omkring sted. Og de koster meget, meget mindre end sådan noget smart friluftstøj. Fordi når en gang i fremtiden jeg kommer ud og rejse, jeg kommer til at rejse som en form for hjemløs på et lavt budget. Hvis jeg kommer til at rejse med et budget måske med 200 kroner om dagen eller 250 kroner om dagen, så kommer jeg til at rejse rundt. Selvom jeg kommer til at rejse rundt i bil, så har jeg måske mellem 250 og 300 kroner om dagen i rådighed. Så det er altså ikke nok til et hotelværelse 1000 kroner. Så jeg kommer til at være sådan omrejsende hjemløs-agtig eller andet på budget. Så tænker jeg at bruge simpelthen det arbejdstøj, for det er simpelthen noget, der er rigtig praktisk. Det er rivsikkert, og også dine arbejdsjakker, de er vandtæt. Og en mål, de koster ikke særlig meget. Man kan få dem for 2, 3, 4, 500 kroner, kan man få noget rigtig godt. Og man kan få en rigtig solid gummistøvler også med stålindlæg og alt muligt rigtig smart ting. Så det skal jeg have noget, og rigtig billig polyester t-shirt til 59 kroner havde det. Det var mega billigt for sådan en polyester t-shirt. Alt muligt smart tøj, jeg lige kigger på. Man kan også få ikke lange bukser, men noget, der hedder Nikkers. De går sådan nogle arbejdsbukser, der går ned over knæene her. Sådan nogle 3/4 lange bukser, det hedder Nikkers. Sådan nogle, jeg kan også være gode til. Det kan jeg også bruge til at cykle. Jeg kan også bruge arbejdsshorts til at cykle med. Og have cykelbukser ind under ting. Der er rigtig meget smart. Det skal jeg købe noget af. Så jeg kommer op til at ligne sådan en arbejdsmand på et tidspunkt, hvis noget rent fint. Det skal jeg købe noget af. Noget praktisk solidt, og det kan jeg også bruge, hvis jeg skal på telttur og sådan nogle ting. Man kan også arbejde, der er lavet arbejdstøj, der er lavet til at arbejde. Man kan også arbejde med det. Man kan kravle rundt, og hvis man skal lave alt muligt, save og bore og sådan nogle ting. Og skal ned på knæ. Der er også plads til knæpuder og sådan nogle ting. Det kan man altså også bruge knæpuder, hvis man har en bil. Hvis man skal kravle rundt og lave på sin bil og skifte hjul eller cykel, eller hvad man nu går og laver og sætter telt op, bor på i et telt ved siden af sin bil, så man skal ligge og kravle rundt der, så kan man altså også bruge knæpuder til det. Yes. Men jeg vil se noget på YouTube om det der spil, Galaxy Civilization, så vil jeg spille senere, men jeg er ikke sådan oplagt så meget i dag. I morgen søndag vil jeg lave varm mad, men jeg må til at få spist nogle af de æg, så jeg må lave, yes, jeg må spise nogle spejlæg der. Yes, godt.